Jeg er rigtig glad for, at jeg endte med at læse Cand.Merc.Aut. Det er mega dynamisk, og jeg har haft muligheden for at prøve forskellige ting af i branchen. Så det opfylder alt det, jeg havde forestillet mig, og nok også lidt mere til. Cand.Merc.Aut er først og fremmest en uddannelse til dig, der kunne tænke dig at gøre karriere inden for revisorbranchen. Du vil kunne finde job hos de store, mellemstore og små revisionsfirmaer. Og med en Cand.Merc.Aut, der opfylder du de teoretiske forudsætninger til at blive statsautoriseret revisor. Hvis det er det, du vil, fordi de færdigheder og kompetencer, som du opnår på studiet, de er i høj grad også efterspurgte uden for revisorbranchen. Det er i virksomhedens økonomifunktioner, det er hos skatteforvaltningen, det er i bankerne eller inden for rådgivning. Uanset hvad du vælger, så er der rigtig gode muligheder for at få jobs. Det er en utrolig bred uddannelse. Det kommer virkelig omkring alt i økonomi for en virksomhed. Det giver et fundament til at kunne komme ud og lave alt muligt andet, hvis nu man ikke kommer til at elske revisorarbejdet. At det så stadigvæk er her, det siger jo så lidt om, hvad det er for et type arbejde. Cand.Merc.Aut-studiet giver en masse brede kompetencer. Og en af de ting, som sidder på ryggraden, det er regnskabs- og revisionsreglerne. Det gør, at jeg kan tale med stort set alle revisorer rundt i verden, og så taler vi det samme sprog. Ud fra gældende lovgivning, ud fra de regler, der ligger, sørge for at skabe en viden eller en transparens ude hos mine kunder. Det synes jeg er meget givende at være med til. Cand.Merc.Aut er sammensat af fag for 2 fagområder, erhvervsøkonomi og erhvervsjura. Og du skal have en interesse i begge fagområder, fordi du kommer til at arbejde med stof som revision, ekstern årsregnskab, skatteret og erhvervsjura. Du får på studiet et indgående kendskab til reglerne for at drive og kontrollere en virksomhed. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville arbejde med tal. Det der med at kunne sætte 2 streger under det rigtige svar, der findes jo ikke noget bedre. Jeg stod mellem lidt forskellige former for kandidater, som alle sammen havde noget med tal at gøre, hvor valget det faktisk endte med at falde på Cand.Merc.Aut, fordi det ikke udelukkede noget. At starte på fuldtidsjob efter, at jeg var endt på studiet, det var en blid overgang. Jeg kunne lynhurtigt se, at meget af det, som vi havde lært på kandidaten, det kunne lynhurtigt kobles op på rigtige kunder og på rigtige arbejdsopgaver. Her i revisorafdelingen ansætter vi Cand.Merc.Aut'er. Færdige Cand.Merc.Aut'er eller nogen, der har til hensigt at læse Cand.Merc.Aut. Og det gør vi, fordi at de har det rette fundament til at blive revisor. Det, som vi kan, og det, som jeg kunne efter, at jeg har afsluttet min uddannelse, det er virkelig eftertragtet.